Alex, velkommen tilbage til episode 2 af Fuglecraft 3 hedder den. Ja. Så jeg har ryddet lidt op herinde. I kan huske, vi endte her i den her Desert Temple her. Jeg havde en creeper, der faldt ind igennem et eller andet sted og sprang i luften her, så alt det her musik, der var her på gulvet, det forsvandt. Så har jeg fjernet nogle blokke herinde. Jeg har sat nogle kasser op, sorteret lidt. Vi har tænkt, der er træ og blokke, og de her to, de har ikke noget endnu. Og de her hjørnerne her. Den her, det er ting, jeg ikke ved rigtig, hvad eller hvilken kasse jeg skal putte i nu. Så har vi også værdifulde ting her, og jeg er i gang med at smelte noget mad og nogle sager. Hvad er det der vegetable? Protein. Det kan være, vi skal tage det der med. Så har vi min mad herover og mob drops, og så videre. Så jeg tænker, vi skal gå over og kigge på den der, hvad hedder den? Den der roguelike dungeon, der er lige derovre. Den tænker vi lige skal prøve at kigge hovedet ind i dag. Eller stikke hovedet ind i dag. Jeg har lyst lidt op her. Jeg har sat fakler rundt omkring. Og så har jeg plantet noget sugarcane, tror jeg nok. Eller så tog jeg det bare ned. Ja, jeg har glemt at plante det igen. Men der var så mange monster herude, så jeg tog ikke blive ved. Jeg gik ind og sov. Jeg så lige den her. Hvad er det? Får vi lov til at beholde de her ting, eller er det en hoax? Hvad sker der? Skal jeg have de her ting? Det var da for vildt. What? Hvad? Hvad var det? Var det dig? Der sagde en lyd. Der er der alle mulige gode ting her. Nå, lad os løbe ind med nogle af de her ting her. Undskyld. Jeg har en tusse i halsen. Så jeg har gjort, så vi kan komme ind hernede. Jeg har lavet en dør. Jeg smider det bare lige herind, for nu så må vi prøve at kigge på det senere sammen. Sikke mange gode ting, vi fik der. Sådan, lad os gå ud og hente det sidste. Og så er nogle ting, vi skal have lavet. Jeg har kørt den her kommando, der hedder set home. Det betyder, at jeg kan skrive skråstreg home, og så kommer jeg hjem til min base her. Into fire. Det var fordi, vi fik en blaze rod. Det var fedt nok. Den kan vi nok bruge til ting senere. Har jeg egentlig fået fat i en enderpearl nu? Jeg tror ikke, jeg har fået nogen enderpearls endnu. Men byt nu bare med det. Og der var... dem der skal vi have med. Sådan der. Lad os se. Vi har hakker, vi har... Jeg har ikke nogen pile. Har jeg nogen pile herovre egentlig? Jeg har ingen pile. Okay, så det er fedt at have en bue. Men byt nu bare med det. Hov, nu røg mine kartofler også. Kom tilbage, kartofler. Der. Og vi har cookies, og vi har kager, og... Og vi fik nogle emeralds, nice, og noget diamant og glas. Vi skal også have kogt noget glas på et tidspunkt. Ja, jeg kan sortere det her off-cam. Jeg smider bare lige de her ting derinde. Sådan. Jeg har også dem der, vi fik på et tidspunkt. Der kan vi åbne på et eller andet tidspunkt. Men der er den her gluttony charm her, jeg gerne vil lave. Og for at lave den, så skal vi have en string. Og vi skulle have et golden apple, som jeg fandt på et eller andet tidspunkt. Jeg kan ikke huske, hvor jeg fandt det hen, men det fandt jeg. Og så skal vi have tre af de her. Så kan vi lave den her. Joink. Og den kan vi så putte på vores baubles her. Boop, så ruer jeg den der op. Og det den gør, det er... Prøv at lægge mærke til, når jeg spiser nu. Rup, en bid. Og så har du spist. Og det betyder, at når du er i kamp, hvilket vi nok kommer til at være hernede i den her... det er nat. Nej, det er farligt. Gå ind og sov. Så kan vi spise hurtigt, og derfor kan vi heal hurtigt. Jeg tænker, at vi kan lige prøve at gå over i den der roguelike dungeon. Lad os se her. Gluttony Charm, Rice Bread, det skal vi også kigge på. Måske lave en megatort, sådan en speciel dør, men vi skal kigge på. Og så det her med set home, så jeg kan komme hjem hertil, når jeg har brug for det. Så lad os prøve at gå over og kigge herover. Er der nogen nem måde over? Det tror jeg ikke, der er. Lad os prøve at se. Det var da en chance cube, der gav nogle gode ting. Det er godt nok sjældent, det gør det. Så det var da dejligt, at det lige skete her for os. Kan vi lige sætte en sådan, så vi kan komme ind. Og der er mørkt. Jeg har taget med til at lave flere fakler. Det kan godt være, at jeg ikke har taget nok kul med. Det ved jeg ikke. Så jeg håber, vi kan finde noget hernede. Der er også typiske fakler hernede. Så, sådan som man kan finde. Ej, den går langt ned. De har lavet om på, de loot tables, der er hernede, så man kan finde nogle rimelig gode ting. Specielt det her mega loot, så jeg tænker, vi kunne prøve at kigge på den første her sammen. Hvad er det her?
Det er bare glas. Der er glowstone der, hvis vi skal bruge det på et tidspunkt. Vi kigger lige lidt sammen her. Jeg elsker de her dungeon rum her. Okay, her er vores første spawner. Og de har, de kommer med armor her, så. Jeg har faktisk glemt at tjekke, om om vi kan flytte spawners på nogen måde. Er der dolly med? Der er ingen dolly med. Hvordan kan vi ellers flytte en transporter? Det er der. Der har de der chest transporter, som vi kender. Fedt nok. Så jeg tror bare, at jeg laver spawnerne værre. Så kan vi tage dem senere. Hvad har vi herinde? Det var godt nok, ikke? Okay, vi kan tage de der fjer med. Jeg ved ikke, om jeg skal bruge dem til noget. Lad de her ting ligge. Zombie brain, den skal vi bruge til Thorncraft senere hen. Ja. Jeg kan høre mange zombier et eller andet sted. Vi kan sikkert også se dem op på kortet. Åh. De er nok nedenunder. Ved at gå ud fra. Se. Bup, bup. Så havde jeg spist to af dem der. Var det virkelig alt, der var nede af den her gang? Det var det vist. Så lad os tage den næste. Okay. Gå ind og se. Er der noget her? Der er masser af glas og farver og sådan noget. Derinde er der i hvert fald nogle spawnere, kunne jeg se. Og jeg har stadig ikke nogen pile, så jeg kan ikke skyde på dem. Så. Jeg elsker at se, når folk de slås sådan nogle steder her. Så jeg har ikke tænkt mig at klippe de her ting ud, medmindre jeg kommer til at løbe tør for ting at gøre eller sådan noget. Men ellers så synes jeg, jeg kan godt lide det. Det er, når man kæmper og sådan noget. Det synes jeg er spændende. Specielt hvis det er sådan lidt svært, ligesom det er her i starten. Senere, når vi får masser af godt udstyr, og vi bare kan løbe igennem og smadre dem her uden problemer, så er der ingen grund til at vise det. Vi kommer til at tømme mange af de her, hvis vi finder dem efterhånden, bare fordi, at der er det gode loot, der er herinde. Okay, det var så der, spawnerne var. Okay, lad os lige tage ham der væk. Sådan. Skal vi lige sætte en... Sådan. Så spiser vi bøf. Sådan der. Lad os se, hvad vi har her. Der var en af dem der, vi kan tage det der med. Efficiency 1. Iron Nugget. Jeg ved ikke, vi skal bruge alt det her til noget. Nu må vi prøve at se. Jeg har nogle flere dernede. Lad os lige lave nogle flere. Mens der er lidt ro på her. Det er ikke sikkert, der bliver ro på senere. Så. Sådan. Og så skal vi finde noget mere kul på et tidspunkt. Hvad har vi hernede? En edderkoppesbrunner. Au. Jeg har kun jernarmer på, så. Så det er derfor, vi tager lidt skade. Sådan. Hvad har vi den her? Vi fandt jo den her gode pickaxe sidste gang. Multitool Voidminer. Jeg ved ikke, hvad man bruger den. Vi tager den der, det der. Slime får vi nok brug for. Soulbound. Den er god. Den tager vi. Soulbound gør sådan, så hvis du dør, så mister du ikke det item, der du har den. Det er enchant. Så mister du ikke det item, du har den enchant på. Jamen da. Wither Skeleton Skull. Ja tak. Kan vi ikke få det? Tak. Spooky Scary Skeleton. Okay. Lad os se, hvad vi har herovre. Er der noget hernede? Der er en spawner hernede for enden. Og det er endnu en zombie spawner. Det kunne godt være, at jeg skulle have lavet mig et skjold før. Det kan også være, at jeg får et af dem her. Jeg kan bare ikke lide at bruge dem. De fylder så meget på skærmen, synes jeg. Så. Jeg bruger stort set alle skjoldene. Hvad har vi her? Power 1 bog, mere slime. Det der er jeg ligeglad med. En bedre skål. Okay, den kan vi godt tage med. Efficiency og XP boost. Hvorfor ikke? Vi kan lægge nogle af de her ting fra os. Der var et shield. Jeg er ligeglad med det der shield. Det vi kan gøre, det er, at vi kan stille en af dem her. Sådan. Og så kan vi putte de her ting i, vi får efterhånden. Hvad er den der? Efficiency unbreaking. Jeg tror, jeg tager den der med for nu. Så kan vi putte det andet sådan der. Nej, det der skal vi beholde. Okay, og så kan vi samle den der op igen. Det er bare smart. Nu stakker de ikke, vel? Nej, fordi der er noget af den der. Fedt, fedt, fedt. Lad os fylde torches op igen. Og så se. Så skal vi ned og hente alle de her spawners på et tidspunkt. Endnu ned og komme spawner. Nej, lad være. Du lad være med det. Au, jeg vil jo sætte en fakkel herinde. Sådan. Okay. Jeg skal også lige have nogle fakler på. Hvor kommer de fra? De må være kommet faldet ned fra et eller andet sted. Heldigvis de kom i gang og slås med hinanden. Tillykke, du vandt retten til at fortælle over mig. Der må være noget hule herude, de er kommet fra.
ser det ud til. Okay, lad os se, hvad vi fik. Den er ligeglad med sne. Det ved jeg ikke, om vi skal bruge torch. En potion of regen kan vi da godt tage med. Okay, lad os spise noget mere mad. Se, man ræser ikke med maden her. Der har vi været nede. Vi har været dernede og dernede. Se, J. Så kan vi kigge på kortet, at vi har været deroppe, og der er ikke nogen sidegange, som vi kan se. Så vi skal gå tilbage, og så skal vi ud den sidste sidevej hernede. Den her. Og så er en gut herinde og venter på os. Hej. Med dig. En heks. Oh. Har jeg fået en pil nu? Jeg har fået en pil. Hold op med det. Okay, jeg har ikke flere pil. Vi skal lige have hende til at komme tæt på, så kan vi klare hende. I kan nok huske, hvad man skal slås med hekse. Slå en gang, og så begynder de at heal, og så gør de ikke mere. Sådan. Dig. Sådan. Der er nogle flere skulls. Jeg ved ikke, om vi skal bruge de der skeleton skulls til noget. Vi har en allerede. Vi skal bruge dem senere til noget ender IO-maskiner og sådan noget. Er der noget bag? Nogle gange er der noget bag ved de her. Var der en hernede også? Ja, se, der er... Der er faktisk en spawner der om bagved. Så lad os lige se, hvad der er her. Flere fakler. Jeg er ligeglad med den der Aqua Affinity og en Potion of Regen. Sådan. Her er nedgangen til level 2. Og der er nogle fælder, huller her, der ikke er blevet fyldt ud. Der er en spawner dernede. Og hernede. Lad os lige køre ud til den her først. Det er et Wither Skeleton. Jeg er ikke bange, jeg er bare forsigtig. Au, det der. Og han droppede ikke sit skål. Okay, hvad har vi det? Det var begge to regen. Godt. Fik vi lyst op dernede? Jeg tror ikke, vi fik lyst helt nok op. Du, stå stille. Sådan. Og hvad har vi her? Der er noget guld. En bue, power 3 og en breaking. Ja tak. Den tager vi. Vi tager det der. Fjer. Potion of Strength. Det er en god ting. Lad os lige få det lidt op i det her. Så ikke meget skrammel, vi samler op. Men det bliver nok brugt på et eller andet tidspunkt, det hele. Monik. Kan vi håbe på. Den der bog, der er den alligevel. Og vi kan putte den der, sådan der. Så samle den der op igen. Så er den fyldt. Kan vi putte den der op. Dem her kan vi lave om til frakler. Okay, lad os putte dem der tilbage på hotbaren. Det er godt at have, Det er godt at have blokke på sin hotbar. Jeg ved aldrig, hvornår du får brug for at skal sætte en blok. Endnu en skeletsporner. Fakkel om bagved. Og en herovre også. Hvorfor? Lad være med at skyde på mig. Skyde på dine venner i stedet for. Sådan. Og det gør, at vi spiser to forskellige ting, gør også, at nu får vi også fyldt fruit. Og protein, og hvad giver det her? Det er vegetable. Vegetable. Hvor den bliver også begyndt at fylde op, så det er en god ting. Jeg tror ikke, der er mere hernede. Jeg tror, det her er en dead end. Ja. Lad os se, hvad der var den kiste her. En diamond helmet. Det vil vi gerne have. Vi kan også godt tage den der string der. Cover me with diamonds. Hør du på. Protection 1. Det er fint nok. Det er bedre end ingen hat. Se, hvad vi har herinde. Der var ikke noget. Der er glas her over det hele. Fik vi kigget, om der var nogle spawners i væggene her? Det tror jeg ikke, der var. Okay. Skal vi løbe hjem, eller skal vi gå ned og kigge lidt ned på level 2? Vi kan lige tage et hurtigt kig. Se, hvor slemt det er hernede. Det lyder slemt. Hold da op, nogle store døre. Der er der gået et eller andet galt med den her generation. Eller den måde, det bliver generated på hernede. Uh-oh. Hvad er du? Hvilken slags creeper er han? Jeg fik et chok, han fløj imod mig. En cactus creeper. Okay. Så hvis vi bare åbner sådan der, så kan vi tynde lidt ud i dem her, inden vi går derind. Det må være alle dem, vi har hørt deroppe. Den der gluttony charm der, der gør, at vi spiser så hurtigt, den her gør en kæmpe forskel. Vi ikke skal vente på at spise og få alt det der mad i vores mave. Sådan. Okay. Lad os komme ind. Der var en spawner lige der, jeg så den godt.
det var selvfølgelig den der zombie spawner. Der var ikke noget derinde. Hmm. Der er en kiste her. Jeg kan ikke se, om de er trapped. Fordi at de står med siden til på den her måde. Så de kunne godt være trapped. Det håber jeg selvfølgelig på, at de ikke er. Soulbound igen. Nice. Der er også en masse af det her, vi ikke skal have. Væk med det her. Block of Quartz, dem skal vi gemme. Det der er ligegyldigt, det der er ligegyldigt. En hjerne skal vi gemme. En af dem der er ligegyldigt. Okay, var der ikke noget her, jeg gerne vil have? Jo, jeg vil have den der. Der var også den der, den pøs. Skal vi gemme den? Ah, vi har en diamanthjelm nu. En diamanthjelm, det må være nok. En mega loot case. Nice. Okay, slime ball, ja tak. Sharpness, string. Se om der er noget bagved den der. Det var der ikke. Vi skal huske at tage quartzen med. Det får vi brug for senere. Så slipper vi for at skal til Nether for at hente det. Der er ikke noget der. Der er en mere af de her rum. Lad os skynde os ind. Sæt nogle fakler ind. Der spawner en masse gutter. Vi nåede det ikke helt. Vi kan nok håndtere en. Okay. Så lyser det hele op. Sådan. Jeg har hele varmen af at spille det her. Jeg skal have det her også. Sådan. Alle de gode sager. Hvad har vi herinde? Seks loot cases. Det er for vildt. Vi skal ikke have det der. Sådan. Jeg tror faktisk, jeg vil løbe hjem nu. Fordi vi har alle de her gode ting. Så det tror jeg, jeg vil løbe tilbage. Og når vi kommer hjem, så pakker jeg lige min taske ud. Og så kan vi lige kigge på de der loot cases og se, om vi har fået noget fedt. Det var da det var et godt haul. Vi er ikke så godt udstyret til at komme længere ned, hvis man kan sige det sådan. Vi er ikke rigtig i stand til det endnu, fordi vi har ikke så godt udstyr. Men når vi har noget bedre udstyr, så kan vi gå længere ned. Måske i næste afsnit eller næste igen, det ved jeg ikke. Men jeg løber hjem, og så ses om 2 sekunder. Okay, så er jeg kommet hjem og fået pakket ud. Jeg brugte bare den der slash home command. Den havde jeg helt glemt. Jeg var næsten kommet helt ud af den der dungeon, så kom jeg i tanke om det, og så skrev jeg bare slash home. Så kom vi her hjem til. Lad os prøve at se. Jeg har tømt min kasse der, pakket alting ud, og så den her kasse, den bliver til items, vi får fra den her mega loot mod. Så lad os prøve at se den første. Hvad er det? Et 9 damage, en shift for more. Jeg har den. 300-395 durability. Withers enemy for 1 second on hits 10,1 DPS. Hvad har den her? Den har 7 attack damage. Den der, den har 9, så den er bedre. Okay. Lad os putte den der ind, så. Hvad får vi ellers? Er det en skovl? Shovel. Common durability upgrades. Det er ikke noget specielt. 400 eller andet durability. Den der, den har efficiency, så den gemmer vi derinde. Så får vi en hat. Hvad er det for noget? Samurai-hjelm. Provides luck og speed 1. If wearing 3 pieces, provides speed 1. Okay. Det kan være, den ser fed ud. Okay. Jeg tror, der mangler en tekst, ja. Hallo? Dag. Mit navn er Rødhoved. Det ser weird ud. Okay. Nej. Knapper. Okay, jeg ved ikke, om vi skal have den på. Jeg tror ikke, har vi speed? Vi har ikke speed. Hvad var det ellers, den gjorde? Hvad står der, den gør? 2 armor toughness, 3, et eller andet. 2, den er lidt bedre end diamant. Og så giver den lock. Jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg beholder den der på. Det kan være, hvis når vi har nogle flere af dem, vi så kan bruge dem. Så får vi endnu en hakke. Og den er The Guzzler. Og den har ikke nogen, den har ikke nogen upgrades. Jeg ved ikke, om den er 10,453 mining speed. Jeg har puttet den anden på herude. Den her. Hvad var den havde? Den har 22 mining speed. Okay. Det kan være, vi kan bruge den på et tidspunkt, når vi skal mine en hel masse. Det ved jeg ikke. De der, de rører derind. Hvis I kender nogle af de her ting og ved, at de er fantastiske, så må jeg lige se til. Og 2 svær mere. Butcher Blade. Blinds enemy for 1 second. Common. 400 eller andet durability. Hvad hedder den der? Den 395. Den der, den har højere DPS. Det står øverst lige under navnet. Den der skal vi ikke have. Så er der Molten Sword. Hunger for 3 seconds. Okay.
De er ikke så gode som den der, så dem putter vi også herind. Men det var fedt at få alle de her gode ting. Og så har vi vores nye... Ja, tag den, tag den. Smadre, smadre. Okay, det næste jeg godt kunne tænke mig at lave, det er den her mod her, der hedder MeCreeps. Jeg kan ikke huske, hvem det er, der har programmeret den, men det er en rigtig fed mod. Man skal bruge en kiste, 2 diamanter og 6 guld. Okay, jeg har kun taget 5, sådan der. Okay, jeg havde lidt af det der. Så får vi sådan den her lille creep cube, og den er fantastisk. Hvis du højklikker den, så samler du en af de her MeCreeps. De ser sådan her ud, og dem kan du sætte til at arbejde for dig, og de kan gøre alle mulige ting. Jeg vil lige klikke på ham igen og sige, at nu kan han godt gå sin vej, og så forsvinder han på den der måde. Så du kan få dem til at gøre alle mulige ting. Hvis vi prøver at kigge her, vi kan få dem til at bygge et hus, en platform, gøre et område flat. Han kan grave den helt ned til bedrock. Den her, det er en 1x1, hvor han sætter stiger efterhånden, som han kravler ned af. Den her, der laver han en tre bred trappe ned til bedrock. Og så kan du få dem til at følge efter dig og sætte fakler, hvor de mangler. Eller følge efter dig og samle ting op. Og så når hans inventory er fyldt, så smider han det på dine fødder. Eller bare idle en lille smule. Du kan også, hvis du sætter ham i nærheden af et træ, for eksempel. Boop, så kan jeg højreklikke på træet med ham, og så kan jeg sige, fæld det her træ. Og nu er det ikke så slemt, fordi vi har Vainminer. Hvis nu ikke havde Vainminer, så er det en fantastisk ting, at du bare kan bede ham om at fælde træerne. Og nu samler han tingene op, og så kommer han hen og smider dem herhen. Her som items for jo, så gav han mig det, han havde samlet op. Og du kan også, hvis du har en kiste i nærheden, så går han bare hen til kisten, og så smider han tingene deri. Sådan. Jeg skal lige skaffe noget cobblestone. Jeg har faktisk ikke ret meget. Så vi kan sætte ham i gang med at lave en vej til os, som vi kan komme ned til bedrock. Så lad os lige se. Hallo, undskyld. Ja, jeg kom til at højklikke med dig. Har jeg virkelig? Jeg har kun dem her. Det er godt nok ikke ret meget. Det kan være, at vi skulle lave en vej ned her. Men jeg skal have fat i nogle flere cobblestone. Lad mig lige skaffe nogle cobblestone, og så kommer jeg tilbage, og så kan vi prøve at sætte ham i gang med at lave noget. Jeg har gået et lille stykke væk fra basen for lige at skaffe noget cobblestone. Men jeg kommer i tanke om, at vi kan bare bruge ham her til min cobblestone for os. Så lad os sige, at han skal udflade det her område her. Og så spørger han, hvor stort et område. Så siger vi bare 9 gange, fordi vi skal ikke bruge så meget lige nu. Men så går han simpelthen i gang med at mine blokkene ud og gøre et område klar til dig. Og så alt, hvad han miner væk, det dropper han bare på gulvet. Og i det her tilfælde, tror jeg, han gør det 4 eller 5 høj. Og jeg kan ikke sætte fakler og sådan noget nu, fordi han fjerner dem øjeblikkeligt. De må ikke være her. Men på den her måde kan vi få en hel masse cobblestone, og hvis han støder på andre ting, så fjerner han også dem. Og de er simpelthen geniale. Hvis jeg holder shift nede og klikker igen, så husker han den kommando, jeg lige gav ham. Og så kan jeg have op til 4 af dem på en gang, og så kan de alle sammen rende rundt og hjælpe hinanden, indtil det hele det er gjort færdigt. Jeg ser 5 høj. Og så når de er færdige, så forsvinder de igen. Og så kan jeg bare gå rundt og rydde op efter dem. Puff, og så forsvinder de alle sammen i en puff af logik her. Og for nu fik jeg ikke placeret dem helt ens det samme sted, så nogle af dem, rummet blev ikke helt sådan. Ja, okay. Så lad os prøve at gå home igen. Vi skulle bare have noget cobblestone. Og så tænker jeg herover, der kan vi have her, der er 3 bred her. Så kan vi sige til ham, han skal grave ned til bedrock lige herfra. Så hvis vi nu graver lidt ind. Nej, det duer ikke der, fordi der skal vi bruge de der. Okay, lad os nu gøre det. Lad os se, hvor skal vi gøre det hen? Det kan også være, at vi skal gøre det herude. Jeg har lukket det her af. Jamen, det gør ikke noget, fordi det er bag ved den der. Fint nok. Vi gør det bare her, fordi den her væg, den kan godt komme væk. Så han skal have en masse cobblestone. Så hvis vi stiller en kiste. Lad os lige lave en kiste. Det gør vi sådan her. Vi kan lave 4 kister på en gang på den her måde. Så stiller vi en kiste med cobblestone her. Bop, bop. Og så smider vi cobblestone i den. Man kan også smide cobblestone for fødderne af ham. Men han kigger i nærheden af sig, hvor han der er cobblestone. Og så skal vi finde ud af, hvilken retning det her er. Hvis vi kigger her på kortet, så kan I se, at vi står og kigger mod syd. Jeg kan også F3 og så se, at vi kigger lige her, facing south. Og det er vigtigt, fordi han spørger, hvilken retning han skal grave.
Så vi siger til ham, den herfra skal du grave en 3x3. Bedrock using stairs, og det skal du gøre mod syd. Og så tager han så, se, han tager cobblestone fra den her kiste her. I cannot find cobblestone. Okay, han er ikke så klog alligevel. Han skal bare lige have nogen til at gå i gang. Fordi efterhånden som han går i gang, så finder han jo flere. Så graver han cobblestone op af jorden. Så nu går han simpelthen bare i gang med at grave ned her. Vi kan give ham nogle flere cobblestone. Jeg tror ikke, han får brug for det. Og hvis han kommer til at mangle det, så løber han op ad trappen igen og henter nogle flere selv. Jeg skal lige have lidt sådan der, så vi lige selv kan lave nogle trapper her. Sådan. Bare lige fordi han startede lidt underligt. Så. Sådan der. Han sætter ikke fakler, så det kan vi gå og gøre bagefter ham. Men fordi han sætter trapper ned på den her måde, så kan der ikke spore noget alligevel. Så nu kan vi hjælpe ham. Om det han er i gang med, så kan vi gå ned og kigge til ham en gang imellem. Så vil lige se den her megatorch. Hvordan laver vi den? Den der. Der skal vi have et eller andet wood. Block of gold og diamanter. Jeg tror ikke, jeg har nok guld til det der endnu. Det har jeg slet ikke. Hvad er det i gang? Jeg synes, jeg var i gang med at smelte. Eller det var jern, jeg var i gang med at smelte. Okay. Jeg ved godt, jeg kan overdoble det her, men jeg går ikke så meget op i det lige nu. Men jeg tror lige, at jeg vil ham her arbejde lidt, og så holde øje med ham, og så kommer jeg tilbage, når han er ved at være nedbunden. Nu er han ved at komme langt ned her. Lad os lige se. 1, 2. 1, 2. 3. Der skal der være en. Så må vi se at sætte dem på væggene. Hvor skal du hen? Han laver trapper, selvom der ikke er noget. Okay, og vi har simpelthen fundet en ravine hernede. Det ser cool ud. Der er mere Thorncraft-ting deroppe. I cannot find that. Okay, sorry her. Du får lige... værsgo. Mere cobblestone til dig. Når han graver nedad her, så når han støder på forskellige mineraler og metaller og sådan noget, så beholder han det i sit inventory, og når jeg så kommer tæt på ham, så kommer han op til mig. Det står ikke nu, men så kommer sådan en taleboble, så siger han, here are some items for you. Og så smed han det her til mig. De her tre ting, det er ikke noget, og det her har han også mine. Det, jeg har ikke minet noget af det her. Så det er noget, han miner. Kommer han med flere ting til mig? Here are some items for you. Se, så får vi flere ting. Så han miner kun, det eneste han lader ligge på gulvet, det er cobblestone. Det er ret cool, synes jeg. Jeg kan virkelig godt lide den her me-creep her. Jeg synes, den er rigtig fed. Og du kan få dem til at gøre, hvor langt ned er vi kommet? Okay, vi er kommet langt nok ned nu, men jeg tror, han fortsætter hele vejen ned til bedrock, og det skal han bestemt have lov til. Så det er rigtig fedt. Min fakkel, din bølle. Hvad nu? Fortsæt. Du skal ikke fede den på arbejdet. Work, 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 work. Nu forsvandt han. Hvorfor forsvandt han? 6. Nå, okay. Vi skal faktisk ned til bedrock, fordi vi skal bruge noget. Vi skal bruge bedrock sådan noget her. Vi fandt også en hule her, men jeg tror bare, jeg vil cave en hel masse mellem afsnitten. Vi får brug for en masse items. Jeg har for eksempel ikke guld nok, som vi så lige før. Så det vil jeg se, om jeg kan gøre noget ved. En flint, den plejer jeg faktisk at smide i den her kasse herover. Sådan, og han gav mig sin... Det er okay, ja, hvorfor ikke? Det her, det kan vi bare smide herinde i. Men det vi skal bruge, det er... Vi skal faktisk bruge den der flint, der er vi ikke, hvorfor lader den væk. Og så skal vi bruge en jern. Og så skal vi lave en flint and steel. Fordi vi skal nemlig bruge noget nede tæt på bedrock. Så lad os lige se, hvis vi tager noget af det her. Og vi tager nogle pinde. Vi kan faktisk gøre sådan her. Hvis man laver to af dem her om på den, så laver den 16 pinde. Så skal vi gøre sådan her, og så sådan her. Okay. Så fik jeg en masse hakker, det ved I nok, hvad det betyder. Nu har vi jo vanminer. Så hvorfor ikke bruge det? Og specielt, når vi kan komme så nemt rundt som det. Prøv lige at se, hvis jeg skulle have gravet den her mineskagt her selv. Det ville jeg have taget 100 år. Ja, det ville det ikke, men... Jeg har gjort det så mange gange, at så er det heller ikke sjovere at blive ved med at grave mine skakter. Så vi skal simpelthen, vi skal lige ned til bedrock her. Den er hernede, okay? Så kan vi se, om vi kan finde noget spændende. Det der, det plejer at betyde, at der er lava bag ved den der, de der basalt der. Så vi skal ikke fjerne det.
Ja, se, nu kan vi se, hvad den er her. Yes. Okay, jeg vil bare lige mine lidt ud her, se om vi kan finde noget guld. Jeg skal lige bruge nogle... Okay, det blev derinde. Glimrende. Jeg troede, jeg skulle... jeg troede, det lavaen ville løbe ud over det hele. Okay, vi skal ikke bruge mi-haløjse lige nu. Så lad os se, om vi kan finde noget guld. Ellers så skal vi over i mesaen og lede efter guld. Det kan godt være, vi bliver nødt til det. Det her, det er dyrt for din saturation. Din mad, hvis man kan sige det sådan. Der er en masse gode ting. Jeg mener alt det her off-cam. Der er ingen grund til, at I kigger på det. Det, vi skal gøre, når vi er hernede, det er, at vi skal bruge det her flint and steel. Og så skal vi sætte ild i bedrocken. Og vi skal bruge en del af det her, så vi sætter ild i en hel masse bedrock. Ikke lige ved siden af hinanden, fordi det, der sker, det er, at der, når bedrocken den brænder ud, eller hvad man skal sige, så popper der et item af, som vi skal bruge. Og hvis der er ild lige ved siden af, så er der en chance for, at det popper over det ild, der er lige ved siden af. Så nu sætter vi lige det der i gang, så kan det stå og hygge sig lidt, og så kan vi grave lidt videre. Så vi kan finde noget guld. Det kunne vi ikke. Og nu har jeg ikke flere, nu har jeg ikke flere stenhakker. Det er sådan set også i orden. Lad os se, om der er nogen, der er ved at være færdige. Ja, I kan se det item, der ligger her. Og I kan høre det der plop. Collect the infinite. Og det er dem her, vi skal have. Haps, sådan. Jeg ved ikke, hvor mange vi fik. Vi fik 7. I så, hvor mange jeg tændte, 16 eller sådan noget. Så der er ikke en 100% garanti for at få dem. Det er fra Ender.io. Og dem skal du bruge til stort set alle maskiner i Ender.io. Machine chassis. Og gears. Og basic capacitors. Og alting skal bruge dem efterhånden. Ender.io er lavet rigtig, rigtig meget om. Og vi får brug for rigtig mange af dem her. Og det er derfor, det er godt at få lavet et stort område hernede ved Bedrock, hvor du kan gøre det her. Jeg ved ikke, om man kan lave en maskine, der gør det. Det er muligt, at det kan lade sig gøre. Jeg har ikke set den endnu, men det er i hvert fald lige fedt, at vi kan gøre det her. Der er ikke mere guld, så det der kan vi... ingen grund til, vi kan bare bruge vores hænder. Sådan. Og så kan vi spise lynhurtigt. Jeg elsker den der glutton i charm. Den er så cool. Okay, jeg samler lige det her op. Jeg miner lidt af det her, og så ses vi deroppe. Lige om lidt. Noget andet, vi kan få ham her, Mr. Creep, til, det er til at grave tunneler. Så hvis vi siger, der er lava i den retning, og derover der er lava over det hele her. Så hvis vi prøver her, det her, den har jeg bare, jeg har bare fyldt den her op med det cobblestone, jeg har fået. Højklikker her på væggen, og så siger jeg, at grave en tunnel 32 blokke lang, den vej. Det går han så i gang med. Han gik så en blok op af en eller anden grund, det ved jeg ikke, hvorfor han gjorde. Det kan være, at jeg kan shift-klikke derned. The last action is not possible here. Okay, kan jeg gøre det herovre? Nå, han kan ikke finde ud af at gøre det. Kan jeg gøre det her? Det kunne jeg godt. Han gjorde det ved bedrock level. Okay. Hvor skal du hen? Hallo? de er lidt scatterbrained. de er ikke så gode til at koncentrere sig. Men på den her måde, så kan du få udrettet en hel masse, uden at du selv skal gøre ret meget af det. Lad os lige se, om vi kan lave noget andet her. Hvis nu laver sådan en her, og så nogle pinde. Oops. Så tror jeg nemlig nok, vi har det her crafting table og stick. Yes. Og så kan vi nemlig lave dem her. Vi skal nok lave nogle flere i virkeligheden. Sådan. Fordi der var ikke helt nok herover, som I kan se. Det var forkert. Jeg ved godt, hvad man sætter blokke. Jeg har prøvet det før. Det er rigtigt, det har jeg. Du skal tro på mig. Okay. Og det var også forkert. Det går ikke så godt for mit hold. Hvorfor? Nå, det er fordi, jeg skal stå herovre. Dog. Der. Sådan. Så kan vi se, hvor langt de der gutter der er, de er kommet. Om de er ved at være færdige, eller hvad. Der mangler vi en der. Pyt med det. Er du færdig, ven? Og også selvom... nu vainminer han jo ikke. Eller han bruger heller ikke Silktox eller Fortune eller noget i den retning, når de miner på den her måde. Men du kan få lavet nogle hurtige mineskakter på den her måde. Der er et eller andet, der jeg gerne vil have. Hvad er det? Hvad er det der? Rare Earth for Stormcraft. Det må vi hellere give dem. 7 pinde. Det er gyldigt. Okay. Og det her cobblestone, det må gerne lige blive liggende. Der er guld der. Hvor meget er der?
Der var en. Det var fantastisk. Jeg fik den. Godt nok. Så, jeg vil smutte op. Og så tror jeg, vi er nødt til at stoppe lige om lidt. Fordi jeg tror, afsnittet vil være rimelig langt. Så vi ses om 2 sekunder. Ja, det var det for i dag. Jeg tog lige videoen, den er allerede over en halv time lang. Og det beklager jeg. Men jeg vil stoppe for i dag. Jeg vil mine noget mere mellem nu og næste afsnit, så vi har lidt mere at gøre med næste gang, vi kommer tilbage. Så tusind tak, fordi du kiggede med. Hvis du kunne lide videoen, så ved du, hvad du kunne gøre. Og så ses vi alle sammen næste gang. Hej hej.